Jeg hedder Peter Callesen. Jeg er billedkunstner. Tilsammen er vi Allan Garbi. Jeg hedder Louise Spar, og jeg er billedkunstner. Vores værk hedder Rokoko. Rokoko. Og det værker, jeg laver her til Sculptures by the Sea, hedder Håbløse Drømme eller Hopeless Dreams. I al sin enkelhed, så er det 3 kæmpe ankre, som ligger og flyder på vandet. Vi ønsker ligesom, at når man ser broen, så tænker man, jamen, det er sådan set, det er noget, man kender, men på grund af den udformning og den udstrækning, den har, så kan man selvfølgelig også godt se, at det er noget helt særligt og noget helt andet. Den handler om at sanse, altså sansning, den taktile sans. Når man ser den fra afstand, så kommer den til at ligne sådan en fin lyserød kasse. Og når man så kommer tæt på den, så opdager man, at det er billeder af hud. Jeg er ansat i Aarhus Kommune på godsbanen som teknisk chef. Og lige i øjeblikket er vi jo ved at forsøge at få, om vi kan få nogle alger til at gro på nogle skulpturer, som vi skal ud og lægge til stranden her til sommer. Lige nu så er de så blevet nedsænket i Aarhus Bugt, eller nede ved Lystbådhavnen. Og det er så meningen, at i den her mellemtid her, inden de skal tages op og sådan forplantes de steder, hvor de skal stå, så skal de ligesom kultiveres under vandet. Det giver jo nogle muligheder som kunstner at lave et værk til naturen eller i naturen. Man prøver kræfter med naturen, vind og vejr, og man skal ligesom hamle op med naturen. Der er helt klart også sådan det der sådan et folkeligt element i det, i og med at der er så mange, der kommer, og at det sådan er kunst uden for kunstinstitutionen, og det synes jeg, der er sympatisk.